Det er sgu svært, når ikke hun holder det helt stille. Ja. Sæt hende ned. Hun kan ikke stå pænt, bare så du kan vise bid. Lidt ryddet, så stopper hun. Så! Sådan, godt! Så prøv at gå frem og tilbage. Uden at gå foran hunden. Det gider hun fandme ikke. Og du skal sådan ikke gå for tæt på mig, for det, så er det svært. Nej, det er godt nok. Nej, det gør hun ikke.